Med henblik på løftebrud, ideologi og blokpolitik, og også nu hvor at SF lige er trådt ud af regeringen, hvordan synes du så, at dansk politik ser ud i dag? Vi skal have lavet en ny regering i S og R. Jeg tror på, at det kommer vi styrket ud af. Jeg tror på, at nu kommer der ro på i forhold til SF'erne, og derfor tror jeg, at den måde, som vi kommer til at føre politik på nu, det bliver en smule nemmere. Vi har jo stadigvæk det samme parlamentariske grundlag, som vi havde i går, så på den måde er det ikke anderledes, men nu kan vi måske få lidt mere ro på. Ja. Tror du, at der kommer til at være flere af sådan her situationer i fremtiden? Det er jeg slet ikke i tvivl om, det vil komme. Altså politik, det er uforudsigeligt, og sådan som det er i dag, sådan har det jo selvfølgelig også været før i tiden. Jeg tror på, at politik er så foranderligt, at man aldrig nogensinde kan sige, hvor tingene bare hen, eller bærer. Du siger også, at du tror, at vi vil få et godt samarbejde med de andre partier her. Også nu hvor SF er trådt ud af regeringen. Og det kan jo tyde på, at der ikke er specielt meget, der adskiller partierne i dag. Er værdipolitik det eneste, der adskiller partierne i dag? Der er rigtig meget, der skiller partierne. Det er meget tydeligt i værdipolitikken, synes jeg jo. Men det handler også om, at vi for eksempel på sundhed er meget forskellige. Nu arbejder jeg jo rigtig meget med sundhed, men på sundhedsområdet for eksempel, der taler vi jo meget om brugerbetaling, ikke brugerbetaling i sundhed. Skal der være lighed for sundhed? Det mener jeg jo ikke, at der er, hvis man skal betale 150 kroner for at komme til lægen. Så der er rigtig mange ting, der adskiller os. Og det er noget vrøvl at sige, at vi er ens, og at det er et stort parti. Og nu fremsætter vi forslag om, at de fysiske sygdomme, de bliver ligestillet med de psykiske sygdomme. Det er faktisk historisk. Og på den måde, så adskiller vi os altså væsentligt fra de andre blå partier. Okay. Altså, det her med, at der er mange, der ser det som et stort parti, det er ikke noget nyt for dig. Det har du sikkert hørt fra. Ja. Kan det måske være en af grundene til, at det går dårligt for Socialdemokratiet i meningsmålingen? Eller hvad tror du, der er grunden til, at det går så dårligt for Socialdemokratiet og regeringen i meningsmålingen? Vores projekt hos Socialdemokraterne har fra dag 1, altså fra den dag, hvor vi trådte ind i regeringen, været, at vi vil skabe arbejdspladser til folket. Og det synes jeg rent faktisk, at vi lykkes rigtig meget med. Vi ville have styr på økonomien. Og jeg tror, at når vi har lavet så mange reformer, som nu er begyndt at virke, så tror jeg, at folk vil se, at det er det rigtige, vi gør. Men når man vil have styr på økonomien, når man vil skabe arbejdspladser til folk, så bliver man nødt til at træffe nogle valg, også selvom de er svære. Og vi har truffet en masse svære valg, men alligevel så synes jeg, at vi har truffet de rigtige valg. Og det tror jeg, at befolkningen vi kommer til at se efterhånden, som de ting, som vi har sat i værk, faktisk egentlig lykkes. Nu må man jo huske, at før valget var der en masse ting, som vi sagde, vi ville gøre, som vi ikke har gjort. Det kan jo for eksempel være betalingsringen, der var noget med noget barselsorlov til mænd. Der var et par løftebrud. Det kan jo også være en grund til, at det går rigtig dårligt for Socialdemokratiet i meningsmålingen. Hvad er din kommentar til alle de der løftebrud? At en løgn, det er ikke sandhed bare ved at fortælle det mange gange nok. Og de borgerlige har været rigtig gode til at sige løftebrud, især i starten af vores regeringsperiode. Rent faktisk har vi jo lavet en liste over, om det passer. Så hvis du sætter dig ind i, om det passer, så kan du se ved at sige tjek, at det faktisk ikke er så slemt. Selvfølgelig, det her med barsel, det er rigtigt til mænd, og der er nogle ting, som vi har ændret holdninger til. Det er rigtigt, men i det store løb, så er der ikke ret mange løftebrud, som er ikke krydset af på listen. Og det går også en anden vej, fordi i undersøgelser før valget, var der rigtig mange, der klagede over for få forlig over midten. På nuværende tidspunkt bliver der lavet rigtig mange forlig over midten. Men det kan ikke rigtig ses i meningsmålingerne. Altså, er den danske befolkning ubestemmsom? Altså, kan de ikke bestemme sig, at de er dumme? Befolkningen er bestemt ikke dum. Altså, det er jo sådan, at man bliver jo påvirket af den masse, man får ind hver eneste dag, og jeg tror, at ens hukommelse er måske ikke så lang endda. Vi har i denne her regering lavet aftaler
både til den ene og den anden side. Og det gik vi faktisk til valg på at sige, at vi ikke vil have blokpolitik, som man havde i den tidligere regering. Vi vil faktisk have lov til at lave aftaler til den ene eller den anden side. Og der har været nogle forhandlinger, hvor at man har kravlet så langt op i træet fra Enhedslistens side, at man faktisk ikke kunne komme ned, og så fortrød man det i sidste sekund. Og så bad man om at få lavet en aftale, for eksempel med finansloven her. Men så har man altså fået lov at være ved bordet. Og når man så ikke bider til bolle, så bliver man nødt til at kigge til den anden side, og så får vi lavet en aftale. Jeg ser gerne, at vi laver rigtig, rigtig mange aftaler til den røde side. Det ser jeg faktisk allerhelst. Men det er ikke sådan, at jeg ikke vil lave aftaler med de borgerlige, hvis det er, at det er nødvendigt. Ja. Så et sidste spørgsmål. Hvad er det bedste og det dårligste ved at være folketingsmedlem? Det bedste, det er, at man aldrig nogensinde ved, hvordan at ens dag bliver. Der er altid uforudsigelige opgaver. Man får enormt store privilegier ved at være folketingsmedlem. Dørene åbner sig alle steder. Så når man siger, at man er folketingsmedlem, så har folk stor interesse i, at man kommer og besøger dem. Og så er det den der tilgang, at man har sammen med borgeren, at man faktisk snakker rigtig, rigtig meget med borgeren som folketingsmedlem. Det synes jeg også er rigtig fint at få noget input. Det dårligste, det er, at man tit oplever, at politikere hellere vil høre sig selv, end at lave super god politik for borgerne. Især når der er kamera på. Det har jeg jo oplevet, hvis jeg har været til nogle samråd og noget herinde. At når der er kamera på, så profilerer man sig selv. Det hænger mig lidt ud af halsen. Ja.